I dag markerer dagen, hvor vi starter vores nye serie. Vores nye serie, det går ud på, at vi skal rate alle Superliga-stadioner på 3 punkter. Første punkt, det er stemning, altså stemningsafsnittene. Anden punkt, det er mad. Maden selvfølgelig, altså. Ja, det er jo vigtigt. Pølsen jo, det er jo det, der altså, det er maden. Superligaen. Helt specifikt, så er det stadionplatten. Ja, Den præcis. ikoniske stadionplatte. Præcis. Og vores tredje ting, det er, at vi skal rate faciliteterne. Er det et godt stadion? Hvordan ser planen ud? Toiletterne, er de ordentlige? Selvfølgelig. Sidder man godt og sådan noget? Altså, det hele. Selvfølgelig. Ja. Og i dag, så er vi taget til Viborg. Vi har taget den lange tur hele vejen til Viborg for at se Superligaen blive skudt i gang. Med et brag af en kamp. Viborg OB simpelthen. Altså, det bliver en sindssyg kamp. Det bliver en vanvittig kamp, og vi har simpelthen fået pladser på række 1. Det bliver sindssygt. Nede til banen. Ja, det bliver fuldstændig sindssygt, så I har bare at følge med. Det bliver fuldstændig vanvittigt, så lad os bare springe direkte til Viborg. Så Står vi simpelthen ude foran Viborg Stadion, mine damer og herrer. Altså, lidt bistand måske. Ikke det flotteste stadion, vil jeg sige. Jeg har set flot. Men altså, lad os prøve at komme ind og se, hvad de har, og prøve at smage på deres pølse, og se, hvad de få en lækker stadionplatte, fordi jeg skal fylde skisækken godt op. Jeg er ved at være godt og grundigt sulten. Men inden vi gør det, så springer vi lige et par timer tilbage. Det er mit og Sines fantastiske brætspil. Ja, det er også lige meget, fordi at nu går turen simpelthen til Viborg. Fordi simpelthen, den her dag, vi har gået og ventet flere måneder på den her. det bliver fuldstændig sindssygt i Viborg. Fuldstændig vanvittig kamp, så nu er det bare at komme derud af. Yes. Som vi godt kan se, der ligger en pølsebod lige her bagved os. Og det ser rigtig hyggeligt ud. Langt ned ad armen, der er pyntet godt op. Og her bagved her, som vi godt kan se her, der har vi Sydtribunen. Det er stemningsafsnittet. Og jeg tror bare, at vi kan kun forvente en brag af en kamp. Så er vi simpelthen kommet ind på stadion her. Og så det ser lidt bedre ud, når vi lige kommer ind. Udefra ligner det lidt bistand, vil jeg sige. Men nu er vi kommet ind. Det ligner et klassisk normalt stadion. Vi kan se banen her. Banen ser rigtig god ud faktisk. Og så hvis vi lige ser hernede, for at se de her sæder. Bedre betrækte sæder. Hold kæft, man sidder fandme godt på dem. Men jeg tror desværre ikke, det er der, vi skal ud, fordi vi skal ud helt ned til banen. Ja, og vi har simpelthen fået en lille autograf her. Jeg ved egentlig ikke, hvem det er. Eller det er der ikke nogen af os, der gør. Men han er i hvert fald en Viborg-spiller, så det ham glæder vi os til at se. Og så tænker jeg nu skal vi ud og have en stadionplatte, fordi altså, jeg skal fylde skisækken godt op. Jeg har ikke spist hele dagen, så det er det, vi gør nu. Yes, så har vi fundet en Viborg-fan her. Hvad er det, du hedder? Jeg hedder Brian. Brian, hyggelig at møde dig, Brian. Så jeg har 2 spørgsmål til dig her. Så hvad synes du egentlig om Viborgs pølse? Jeg glæder mig til at få nogen i dag. Ja. Jeg er simpelthen godt sulten. Har du sådan på en skala fra 1 til 10, hvad du så vurderer dem til? Ja, så vil jeg nok sige en god 8. En god 8, okay. Ja. Okay, det er vi spændte på. Okay, og hvad forventer du resultatet det bliver? Jeg tror, det bliver 2-0'er. 2-0. Ja tak, det vil vi godt lide at høre. Tusind tak for tid, Brian. Det var så lidt. Men han har fundet en spiller her simpelthen. Og vi vil gerne spørge dig om de samme 2 spørgsmål, som jeg har stillet en anden fan. Så hvad vil du vurdere Viborgs pølse til? Pølser. Nu har jeg ikke selv smagt det, men jeg har godt hørt, at de skulle være deroppe af. Okay. Så jeg kan ikke sige det. Nej, okay. Hvad tror du så kampens resultat er? Jeg tror, den ender 3-1 til Viborg. 3 til Viborg. Okay, det kan vi godt lige høre. Så har vi fået pølserne her, og jeg tænker lige... Må vi lige se den først? Noget godt ketchup. Ej, den tager vi, den kommer vi til. Okay. Jeg tænker bare, at vi skal have godt med ketchup her. Ja, det er lækkert. Den skal bare... Den bliver pumpet godt og Ej, grundigt. det er sgu lækkert. Yes, så har vi fået en pølse her, som I godt kan se. Det er Viborg FF's pølse. Den er jeg jo utrolig spændt på, at jeg smage på. Som I godt kan se her, jeg har en pølse, den ser egentlig rigtig fin ristet ud her. Knækket over, det vil jeg godt sige. Det har jeg aldrig set før. Nej, men jeg tror det er sådan, at det godt kan være på hele bakken her. Og så her har vi så et lille brød. Det er lidt lille.
Det kan vi godt blive enige om. Men det føles godt. Og det skal også lige sige, at vi lige fik to sodavand med her. Og hvad kostede det? Det kostede en samlet pris, eller hvad var det, 170? Nej, 85 for sådan en her pølse og en sodavand. Ja, og så købte vi 2 af dem. Så kan I selv lave matematikken. Men skal vi lige prøve at smage på den her? Ja, den er også skidt med det hele. Okay. Den er faktisk rigtig, rigtig lækker. Den er sådan en god møs og godt blandt rundt. Den er god. Og tilpas salt. Ej, men godt den lækker. Der tror jeg nok, vi giver den en 8,5 ud af 10, hvis ikke næsten en 9 ud af 10. Det eneste, der mangler, det er, at brødet det godt bare kan være lidt større. Ej, brødet er også tørt ud i enden. Ej, det får sgu en 8 det her. Det får sgu en 8. Flotte kampfolk, vi har der. Den lækre Superliga-port her. Målet er, at vi skal ned, ligesom ham der går lige der, og have sådan en vest der, og et presskilt. Det er vores mål for i dag. Jeg håber, vi snart kommer ud til opvarmning. Så bliver der sgu filmet tv dernede. Nu går vi ned og crasher det med. Nu tror jeg sgu, spillerne kommer ind. Men nu står vi hernede og prøver at høre, om det er muligt at få en pressevest og et pressekort. Nå, så vi kunne desværre ikke få et pressekort, fordi vi var sgu ude i for dårlig tid. Så vi prøver at få det til... Det var også 20 minutter før kampen. Ja, vi prøver at få det til næste kamp. Ja, men nu skal vi bare hen og finde vores pladser. Men nu er vi klar på en rigtig fed kamp. Ja. Ja, så sidder vi her. Nu har vi fundet vores sæder her. Det er faktisk nogle rigtig, rigtig pæne sæder. Det er ikke så dejligt tilbage. Men prøv lige at se den her fan, eller den her stemning her. Der er fra... Og så også Viborg-facen, de gør det også godt. Det skal nok blive en fuldstændig vanvittig kamp der. Ej, men venner, prøv lige at se her. De har simpelthen en bager heroppe. Eller en café. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der foregår heroppe. Det er jo simpelthen... Jeg har aldrig nogensinde set nogen på et stemmesamfund have en café, men der foregår fuldstændig vanvittigt. Ja, det er sgu kvalitet, det må vi sige. Ja, det er sgu kvalitet. Og så herovre her på de forskellige over ved lounge, der er mange Sky Lounge og VIP Lounge, jeg ved simpelthen ikke hvad, men altså... Det er faktisk et lille fun fact her. Der er hoteller rundt her i hjørnet her på stadionet, som I godt kan se herovre. Og herover også, som I jo kan se her, og rundt på alle hjørner her. Det er så vildt stadion, det er meget specielt, men det er fedt, men god stemning.
Der vil jeg sige til kampen indtil videre. Den er lidt kedelig, men nu fik vi en god chance der. Men altså, vi nyder synet af Mester Sørensen. Og han skal lige. Og der er spillet 11,5 minutter. De har altså ikke været igennem Thors trænerforløb, det kan, eller Thors hjørneforløb, det kan jeg godt love dig for. Det har vi godt været igennem. Mester Sørensen! Altså, Zlatan! Nu begynder der at score regn. Det er sgu skidt, så er det op med hætten. Mikkel har fået kasketten på. Jeg har ikke noget på. Nej. Ej, hvor sandt da. Nu begynder at score regn, det er sgu ikke så godt her. Så har vi ham her. her. Mester Zlatan der. Ibrahimovic her, Hold nu kæft, mand. Han er altså en farlig. Vi kan vist godt sige, at vi har fundet vores yndlingsspiller. Her, simpelthen nummer 3 fra OB. Det kan være en OB-spiller, men altså, han er den, der er tættest på os. Ja, så, hvem? Han er den med de bedste kluts. Og så kan vi rigtig godt også lide Zlatan Ibrahimovic. Jeg er helt savnet af at se hans spil, men jeg vidste ikke rigtig, at han spillede i OB. Men ja, så sådan der, det går jo lidt udvidende i gang med. Hold nu kæft, det er træt, det. Kan vi lige få den på replay? What are you doing? What are you doing? What are you doing? Ej, her var et kamp. Johnny Gade, han er sgu kommet på banen nummer 5 derinde. Hvad fanden laver Johnny Gade? Han burde lave reaktionsvideo i stedet for. Øj, ja, nu skal vi fandme lige love for, at vi kommer i gang her. Skyd dog det hjørne for helvede. Jeg skal heller ikke helt men jeg skal også til Frankrig i morgen, og hold op kæft, mand. Så skal jeg lige love for, at der kommer lidt gang i den, men altså, hvorfor er der kun én? Det er så lidt skuffet. Jamen, jeg tror det er fordi, at for hver gang, at der kommer noget regn, så tænder de i. Fordi vi har også fundet ud af, at de faktisk også laver regndans dernede. Ja, der regner faktisk lige nu. Og når der regndans, så enten så tænder de romerlys, ellers så, eller når der regner vejr. Men der er sgu en klovnemaske bare, der er sgu en klovn, der er den. Sådan en satans klovn. Det er sikkert, hvad hedder det? Hvad er ham der med Gloven der, eller ham med kloven der? Ja, det tror jeg. Så skal jeg love for, der er næsten halvleg, så nu. Ja, der er halvleg nu, så nu skal vi sgu lige op og have. Det bliver lækkert, det bliver lækkert. Så har jeg sgu fået nogle nachos her. Med noget varm ost, fuld chicken og campfræsdressing. Fordi jeg tænkte, vi skal lige prøve noget andet end en klassisk stadion. Og det er jo ligesom, det må være en specialitet her i Viborg med de her nachos og sådan noget. Og så skulle jeg lige faktisk godt lide, om det skulle være en varm. Så lad os lige smage på det her. Se om vi kan få noget kylling med os. Rigtig lækkert, rigtig lækkert. Det må jeg sige. Den er åbnet derfra. Så sidder vi hernede i, hvad kan man kalde det? Sådan lidt stemningsafsnit-agtigt, en eller anden gang, hvor man godt kan købe noget mad og sådan noget her. Så vi godt kan se, det er utroligt presset, men der er god stemning, der er kulør i lamper, og det er utroligt hyggeligt her, og Anton sidder lige foran noget mad her, som vi jo allerede godt har set. Og her til halvleg her, hvad vil du sige, at, hvad synes du om kampen? Jeg synes, det har været lidt bedre i kampen. Ja, der er ikke sket så meget. udover her Sørensen. Ja, så er det slut. Ja, også Gomes. Ja, Gomes slut. Det var også godt. Vi skal nok lige få et close-up af dem her i anden her. Hvis vi kan. Ja, hvis den ikke er skiftet ud, det håber vi ikke. Nej. Og så, Så er vi bare klar. Så håber vi på, der er mål i det. Ja, og gerne et Viborg-mål, det er vi godt. Men jeg må sige, måske 2-1 kunne være rigtig fedt. Men det er lidt det, vi håber på i hvert fald. Ja, det var lækkert, det er mål. Ja. Så skal jeg lige love for, at de fik tændt op i romerlysene igen. Er det klovnen, der er i gang dernede igen? Ej, det er sgu klovnen, der er i gang igen. Nej, hvad laver klovnen?
det er helt vildt, men jeg har aldrig set sådan en produktiv klovn, men det er fandme underligt der. Ja, som I godt kan se, nu går Viborg fan, prøv at kigge dernede. Nu går de fuldstændig rundt dernede. Men det jeg godt kunne have savnet lidt fra førhen, det er, at de også gik amok førhen og støttede deres fordi. Førhen der var næsten ikke nogen dernede, der hoppede. De troede bare, der var få, der sang. Men nu går de alle sammen amok, og det er rigtig fedt at se. Men jeg synes, de mangler at altid være der for deres hold. Det synes jeg egentlig ikke, at de er. Så lidt minus på det. Lidt træt. Det er lidt træt af, at vi burde gøre sådan noget der. Jeg skal da lige lukke, og der er begyndt at regne her for os. Det er sgu ikke godt der. Jeg ved godt, hvad den er. Den har en vinkevarmer på. Til at genere. Jeg håber, I kan se den. Ja, hvornår får vi regnvandet ned hos Viborg her? Der står stadig 1-0. 84 minutter næsten. Ja. Man må da sige, at vi får jublet her i Viborg. Godt nok sige, at vi får jublet. Nå, men så siger vi tak og farvel til stadionet den her omgang. Vi går lige ud og snakker ud foran og runder af. Yes, nu har vi jo været herinde på Odense Stadion, og vi havde jo 3 punkter. Viborg Stadion. Ja, det første punkt i hvert fald, det er simpelthen stemningsafsnittet. Ja, hvad synes vi om dem? Ja, jeg synes egentlig, at det var rigtig fedt. Altså, der var god energi, men det var mere henad i bunden, at det skete dengang, hvor vi de scorede. Ja, der var ikke så meget. Vi har savnet lidt inden, at der ligesom blev scoret, at de ligesom bakkede op, da der stod 0-0. Men der var godt fyldt, og så anden punkt, det var jo pølserne. Det har vi egentlig godt rated. Ja, den har vi rated, men altså på pølserne. Det var faktisk gode. Det var fremragende, det må jeg næsten sige. Ja. Og så tredje og sidste punkt, det er jo faciliteterne. Og faciliteterne, der indgår, for eksempel toiletterne. Ja, sæderne også. Og, altså, jeg kan godt lige sige, der var kun pissoir inde på de der herretoiletter. Vi så selvfølgelig ikke kvindetoiletterne, men herretoiletterne var kun pissoir. Ja. Det vil jeg sige, det var lidt, lidt nummer. Altså, hvis man lige skal trykke en dugge, ja, en lille dugge, så går det jo ikke det der. Ja, så duer det altså ikke. Det er lidt noget svineri at lægge sådan en i pissoir. Men de havde egentlig utrolig meget mad der. Altså, de havde både pulled chicken chicken og sådan noget. Jeg smagte sådan en nachos med pulled chicken ovenpå. Det var faktisk lidt spændende, at der var lidt forskelligt. Billige stadionplader. 85 for stadionplader, det var altså, det vil sige, det var god pris. Ja, og jeg fik min nachos til 55 kroner, det var så god pris. Ja, og så, toiletterne, der er sgu ikke så meget at sige, men sæderne, de var utrolig gode. Vores sæder var faktisk overraskende gode i forhold til, at det var plastik, men så var der jo også de der læder på. Den kunne godt have rigtig gode. Ja, og vi kunne også, næste gang, så tager vi den i loungen. Ja, det gad vi godt, men det bliver måske til en anden Det bliver til en anden gang. Men Viborg Arena, den er godkendt, vil jeg sige. Den er sgu i orden. Den får simpelthen, hvad skal vi give den? Jeg vil nok give den en... Jeg siger en 7'er. Ja, jeg vil nok en 7'er. Stabil 7'er. 6,5, 7 ud af 10. Ja, det er et godt sted at starte, synes jeg. Vi ligger ligesom standarden. Fin måde at få Kulturligaen i gang på her på Viborg Stadion. Så nu glæder vi os bare til, at vi skal videre til næste dag. Tusind tak, fordi jeg sendte noget, mine damer og herrer. Det har været en fed oplevelse, der må jeg sige. Vi har i hvert fald synes, det var rigtig, rigtig fedt. Ja, vi har allerede en god mavefornemmelse af den der serie her, der kommer til at være nu her. Og vi har jo sådan 11 stadioner, vi skal igennem. Ja, der er meget endnu. Den det er måske ikke meget godt tidspunkt at sige, at hvis I kunne lide, hvad I så må I meget godt lige gå ned og trykke på den der subscribe-knap, og lige den der klokke også. Ja. Det koster jer ingenting, men det betyder rigtig meget for os. Ja, også lige smid et like og kommentar, hvis I har. Ja, så der ikke er så meget at sige. Vi ses i næste.